Mærkelige historier. 1. Pizzaen. Mig og min ven så og spiste pizza, da jeg fik en pepperoni galt i halsen. Jeg hostede den ud, den fløj lige over på min vens øje. Så kastede jeg op, det ramte hans ansigt, han sagde "Arr!" Han gik ud og vaskede sit ansigt. Da han kom tilbage, havde han en AK-47 med. Han pegede den på mig og sagde, "Nu skal du dø." Jeg sagde, "Nej, det var ikke med vilje." Så sagde han, "Jo, det var." Han skød. Jeg dukkede mig og greb det ene skud. Jeg kastede det efter ham og dræbte ham. Han sagde, "Au!" Så kom Gud gående ned fra himlen. Han havde små engle rundt om sig med små harper, de spillede. Gud sagde, "Du har dræbt et menneske." Jeg sagde, "Det var ham, der prøvede at dræbe mig." Så sagde Gud, "Nej, du kommer i helvede." Så tog jeg AK-47 og sagde, "Du skal dø." Så sagde Gud, "Jeg er Gud, så jeg kan ikke." Lød det fra geværet. Gud lå død på jorden. Slut for denne mærkelige historie.